50%, 70%, 80% eller 100% i 2030 eller 2050. Klimamålsætninger fylder en hel del i debatten. Derfor er vi taget helt ind til det politiske hjerte af Danmark, nemlig Christiansborg. Velkommen til Kort om klimaet. Ved folketingsvalget i 2019 var det kun Alternativet og Enhedslisten, der støttede en målsætning om en 70% reduktion af CO2-udledningerne i Danmark i 2030. De radikale var lidt skeptiske og om det overhovedet kunne lade sig gøre. Og Dan Jørgensen han mente, at det var en urealistisk gang. Tænk på et tal. I dag går alle partierne, bortset fra de nye borgerlige og måske Danmarksdemokraterne, ind for 70% reduktion. De radikale, Enhedslisten, Alternativet og de frie grønne er gået skridtet videre og vil reducere med minimum 80%. I dag synes Dan Jørgensen altså ikke længere, at 70% er noget fup. Der er sket store fremskridt i dansk politik. Men klimamålsætninger fortæller ikke meget i sig selv. I de første år efter klimaloven blev vedtaget, flokkedes politikerne til at sige, at den grønne omstilling skulle ske så omkostningseffektivt som muligt. Der er trods alt ikke nogen, der synes, at det behøver at gøres dyrere end nødvendigt. Men, og så alligevel. Efter Klimarådet og de økonomiske vismænd har vist, hvordan den billigste måde for samfundet samlet set at opnå 70% målsætning er, at lægge en ensartet CO2-skat på alle virksomheder, så har priben fået en lidt anden lyd. Det koster nemlig arbejdspladser i de mest svinende sektorer, nemlig landbruget og cementindustrien. Så nu er hensyn til at beholde danske arbejdspladser blevet et vigtigere element end den samlede udgift for samfundet for flere partier. Det er urealistisk at ville omstille samfundet, uden at det på nogen måde... Ja, hej, det er Rasmus. Ja, hej. Det er mig, der forstyrrer. Ja, hej Kat. Det gør du lidt. Jamen, jeg gør det kun, Rasmus, fordi jeg brænder for noget. Og det er, at jeg er så ked af, at vores klimalov ikke har skrevet ind i det, at man skal tage hensyn til natur. Der står, at vi skulle reducere vores udledninger, ja. Og det giver, det spænder en masse ben ved at sige, at det skal være kosteffektivt, vi skal have sund offentlig finanser, og vi skal ikke forringe vores konkurrenceevne på nogen måde, og der er en hel masse andre guidende principper. Men ingen sted siger det noget om naturen, og over halvdelen af vores grøn energi kommer fra at brænde biomasse. Jeg synes, det er en rigtig god pointe, Kat. Hvad skulle du da gøre uden mig? I dag mener regeringen, at vi i Danmark allerede er 2/3 mål med 70% målsætningen. Det mener de, fordi at de har lagt planer for, hvordan vi særligt ved brug af teknologier, som endnu ikke er udviklet, kan opnå reduktioner på 14 millioner ton CO2. Regeringen mangler nu kun at lægge planer for reduktioner af 5 millioner ton CO2. Så nu er regnestykket på papiret gået op. Klimaministeriet har dog faktisk fundet teknologiske fix og ændringer af arealer, som samlet set kan skaffe 16-21 millioner ton CO2. Altså langt mere end de 5 millioner ton, der på papiret mangler for at opnå 70% målsætningen. Det er eksempelvis ved at bruge grønne brændsler i transporten, udtage nogle flere lavbundsjorder, eller at omlægge Danmarks landbrug til økologisk planteproduktion. Når løsningerne ifølge Klimaministeriet er der, så virker det underligt, at vi ikke sigter højere end 70% i 2030. Særligt fordi, at 70% åbenbart ikke er nok til, at vi i Danmark kan leve op til Paris-aftalen, ifølge en række forskere. Jeg har sendt en af mænd til Jakob for at gøre os klogere. I Klimaomstillingsrådet, der har jeg argumenteret for, at i virkeligheden, så for at leve op til Paris-aftalen, så skal vi ikke bare have en 70% reduktion i Danmarks CO2-udledninger. Vi skal have en 90% reduktion i 2030. Hvordan kan det være? Jamen, vi tager udgangspunkt i et globalt budget for udledninger. Og vi tager udgangspunkt i 1,5-gradersmålet, som ligesom er, hvad skal man sige, den nedre del af Paris-aftalens målsætning, men det, som alle verdens lande er enige om, er vigtigt at prøve at nå at holde. Og så har vi så et budget for, hvor meget må man udlede globalt. Og hvor har I det budget fra? Jamen det kommer fra internationalt forskellige forskerhold, der har udregnet det her, og så har IPCC samlet forskellige forskerholds bud og kommet med sådan et autoritativt bud, kan man sige, den seneste AASX-rapport, der kom for nylig. Og så tager vi udgangspunkt i det, og det globale budget, det skal jo så ligesom fordeles ned til Danmark, og det kan man gøre på forskellige måder.
Hvis vi tager udgangspunkt i, at alle verdens borgere får en lige stor andel af det her budget, jamen så tilfalder der Danmark et budget på godt 300 millioner ton. Og det er jo en meget gunstig fordeling for Danmark. Vi er jo et rigt land med virkelig gode muligheder for at omstille os. Men hvis vi nu alligevel giver Danmark et så gunstigt budget, jamen så er 70%-målet slet ikke nok. Der vil vi så udlede mere, end hvad der er af vores budget, hvis vi følger den målsætning. Det er jo ret vildt, Jens, fordi i mange år, så især fra politisk side, så 70%, det er jo lyttet som om, hvis vi leder op til det, så leder vi op til Paris-aftalen. Så havde vi ligesom klaret vores del herhjemme i Danmark. Men det er så ikke sådan, det forholder sig. Nej, og man kan sige, at udregningen af 70%-målet, eller den måde, man har relateret det til det globale målsætninger, det har jo også været med udgangspunkt i sådan en ligelig fordeling af budgettet til alle lande. Men det tager jo ikke hensyn til det faktum, at vi er et rigere land, og at vi har et stort historisk ansvar. Så dermed så burde vi jo ikke tage så stor en andel af det globale budget. Vil du ikke prøve at spørge Socialdemokratiets Ida Auken, hvorfor det er, vi ikke har en 90%-målsætning? Jo, Ida Auken, hvorfor har vi ikke en 90%-målsætning for 2030? Hej Jens. Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg tror, vi kommer måske til at diskutere målsætninger i den næste periode, men for os der er det allervigtigste at nå det 70%-mål, vi har sagt, og nå det på en måde, hvor vi ikke afvikler vores samfund, men udvikler det, fordi vi stadigvæk kommer til at skulle have noget at spise og transportere os og have tøj på og have industri. Så vi prøver at gøre det på en måde, hvor vi omstiller vores industrier og vores landbrug i stedet for at lukke ting. Den gang, at I gik med i Socialdemokratiets 70%-målsætning, der var det jo efter en periode, hvor I havde sagt, åh, er det lidt for optimistisk? Kan det overhovedet lade sig gøre? Er det bare at trække et tal ud af luften, når støttepartierne pressede jer på det område? Den gang sagde I, det var fordi I var i tvivl om, det kunne lade sig gøre. Nu står vi i en lidt anden situation, hvor med jeres eget klimaprogram, der har I jo de her såkaldte tekniske og arealbaserede potentialer, der løber op i 16-26 millioner ton. Det vil sige, at I kan reducere i virkeligheden meget mere end de 5 millioner ton, I mangler for at opnå 70%-målsætningen. Hvorfor ikke tage fat i dem? Hvorfor ikke ligesom gå videre uden de 70%, når I selv har redskaberne til det? Vi er klar til at gå videre og se, om vi kan få alle reduktionerne på alle områder. Så i Socialdemokratiet vil vi gerne så langt som overhovedet muligt, og også gerne sætte meget ambitiøse mål. Men når man sidder med regeringsmagten, og når man ved, at det helt store arbejde, det er ikke at sætte målet, men at få det til at blive til virkelighed og få alle med og få reguleringen på plads, så bliver man måske en lille smule mere forsigtig med bare at sætte nye mål og mere fokuseret på implementering og få tingene til at ske. For at finde ud af, hvad vi skal stemme til folketingsvalget, så har vi spurgt alle partier, hvilken kategori, der passer bedst på deres politik. Vi skal i sidste ende opnå 70%-målsætningen, uanset om det koster arbejdspladser eller vækst. Eller vi skal i sidste ende kun opnå 70%-målsætningen, hvis vi kan lykkes uden at det koster arbejdspladser eller vækst. Og til sidst vil jeg bare sige, husk at tale ordentligt til hinanden. Også selvom vi kan være lidt uenige omkring politiske klimamålsætninger. I sidste ende så går det nok ikke så galt. Alt taler for, at der findes liv i rummet. Hej, hvad laver I? Vi optager.